Der er mange meninger om EU. Der er mange måder at kommunikere meninger på. Min EU-kommunikation foregår oppefra og ned, fra myndigheder og politikere ned til borgerne. Det gør mange borgere frustrerede, magtesløse og ligeglade over for EU. Hvad rager EU mig, spørges der. Det er også blevet titlen på nogle tv-udsendelser om danskerne og EU. For EU rager i høj grad os alle sammen. Europanævnet søger på forskellige måder at fremme den danske debat om EU og Danmark. Således har man støttet Grundtvigs Forum, som har udarbejdet nogle samtalekort omkring centrale EU-emner. Hvert samtalekort indeholder et udsagn og et bredt formuleret spørgsmål omkring et EU-tema. På basis heraf udvikler der sig en samtale i en gruppe af borgere. Der skal ikke nås en fælles konklusion. Tværtimod er det udsagn og argumenter, der tæller. Nogle af borgerudsagnene har vi præsenteret for et par EU-politikere for at høre deres meninger om borgernes synspunkter. Lad os gå indenfor her i Kulturhuset Krudttønden på Østerbro for at høre, hvor EU-politikere debatterer borgerudsagn om EU. Og jeg skal byde velkommen til Rina Ronja Kari, som jo i Europaparlamentet repræsenterer Folkebevægelsen mod EU. Ja. Og ligeledes velkommen til Morten Helvig Petersen, som i Europaparlamentet repræsenterer Det Radikale Venstre. Velkommen til. Tak for det. Og det første, jeg skal gøre, det er at læse et samtalekort op, som har været præsenteret for vores borgere. Og det lyder således. Tyrkiet har i mange år været ansøgerland til EU. Tyrkiet adskiller sig fra EU på alt for mange områder, for eksempel på det religiøse område, siger nogle. Demokratiet vil brede sig, og menneskerettighederne bedres. Der er stort marked for EU's medlemslande. Samtidig ligger Tyrkiet i et strategisk vigtigt område på et sikkerhedspolitisk plan, siger andre. Og spørgsmålet lyder, hvilke værdier synes du vejer tungest i forhold til Tyrkiets medlemskab af EU? Og i debatten om Tyrkiet har der også været også her en lang række borgersynspunkter, og dem skal vi se på nu. Jeg synes, den er rigtig svær, den her med Tyrkiet, fordi på den ene side, så synes jeg, det er meget fornuftigt at få knyttet Tyrkiet nærmere til Europa i forhold til sådan den internationale udvikling generelt, og også i forhold til at få sådan en mellemfolkelig forståelse mellem den store nære nabo i øst og så de europæiske værdier. Omvendt så kan jeg jo godt se, at udviklingen i Tyrkiet, ligesom udviklingen i en del af de andre lande, jo godt kan bevæge sig i en retning, hvor der vil være nogle ting, der er lidt vanskelige at forene med de værdier, som vi normalt opererer med i Europa, både omkring demokratiopfattelse, men måske særligt i forhold til, hvilken indflydelse religion skal have. Tyrkiet, det er jo et meget, meget, meget stort land. Og hvis det så blev en del af EU, så var det jo altså en meget stor del af EU. Og tyrkerne er temmelig forskellige fra os. Blandt andet, eller især på grund af deres religion jo. Jeg har opholdt mig temmelig meget i Tyrkiet. Men det har altså været inde i landet, ikke ude ved kysterne, hvor turisterne kommer. Så jeg kan altså også se, at de er meget forskellige fra os. Det er en del år siden, der kom vi til at snakke med to unge mænd. Og så snakkede vi også om det der med EU, og så sagde den ene, vi ville så gerne ind i EU, fordi så kunne vi alle sammen få en bil, ligesom i Tyskland. Og den anden sagde, ja, men hvis vi kommer ind i EU, så ville vi miste vores sjæl. Den eneste grund til, at Tyrkiet sådan skulle med, det var, at man måske kunne være med til at udbrede menneskerettighederne og forbedre forholdene der. Og det tror jeg faktisk
Det tror jeg faktisk er utrolig svært. Efter min opfattelse, jeg har ikke været i Tyrkiet, så er det meget forskelligt fra alle andre af de lande, som vi i øjeblikket har samlet sammen i EU. Der er måske, jeg er godt klar over, at alt det kan være lidt over i den østlige del af EU-landene der. Men jeg synes, det vil være uoverkommeligt. Altså det, jeg tror, det er forkert. Jeg går igen for det, må jeg indrømme. Ja, Morten Helveg Petersen, hvad mener du om borgernes udsagn i problemstillingen omkring Tyrkiets eventuelle optagelse i EU? Jamen, jeg synes, der er mange gode udsagn og meget sådan overvejet udsagn også. Jeg er selv tilhænger af, at Tyrkiet kommer med på et tidspunkt. Det bliver ikke i morgen, fordi Tyrkiet ikke lever op til de såkaldte Københavner-kriterier, som blandt andet omfatter respekt for menneskerettigheder, pressefrihed, ytringsfrihed og de typer helt grundlæggende værdier, som EU-samarbejdet jo er bygget på. Men når hvis Tyrkiet kan indfri det, leve op til det, så er jeg selv tilhænger af, at de kommer med. Jeg mener, Europa som helhed har kæmpe interesser i tættest muligt samarbejde med Tyrkiet. Hvad siger du, Rina Hronjakari? Jamen, i virkeligheden ligger vi nok på samme linje. Jeg synes, det er en lidt for teoretisk diskussion i virkeligheden at snakke om Tyrkiet skal optages i EU. Fordi når vi kigger på, hvordan Tyrkiet agerer over for sine egne borgere, så må man bare sige, at der mangler virkelig meget på menneskerettighederne. Altså, vi har nogle store demokratiske problemer. Vi kan se, hvordan Tyrkiet har behandlet kurderne, for eksempel. Og der har det sådan, at snakke om et tyrkisk medlemskab, jamen, vi kommer til at snakke om et helt andet land, før de vil være klar til det. Og på den måde synes jeg egentlig, at borgerne de har nogle ret gode pointer, nogle ret nuancerede billeder på det. Men jeg vil godt tilføje den ting, at vi er jo faktisk allerede i dag i en situation, hvor Tyrkiet er meget tæt på at være EU-medlemsland. Vi har nogle associeringsaftaler, der gør, at EU årligt giver i milliardklassen af kroner til Tyrkiet for at prøve at hjælpe dem med at udvikle. Og der synes jeg, at vi skal overveje, om Tyrkiet overhovedet på nuværende tidspunkt lever så meget op til menneskerettighederne, at vi skal have så tætte bånd sammen, fordi de har altså nogle store demokratiske problemer. Men jeg tror, at det er vigtigt det her med at hele tiden at have fat i hinanden, så at sige. Altså være i en gænge, hvor man taler og drøfter de her ting. Og ikke som andre, ikke dig, men så andre partier, som nærmest vil vende Tyrkiet ryggen. Min bekymring går i virkeligheden på, at spørgsmålet er, om tyrkerne også selv ved det her, når det kommer til stykket. Og der synes jeg, at vi mangler noget kritik fra EU's side af. Der handler det ikke bare om medlemskabet, der handler det også om, hvad vi gør i dag. Og det synes jeg i virkeligheden også er meget det, borgerne siger i de her klip, nemlig at de synes, at der mangler noget på demokratiet, der mangler noget på menneskerettighederne. Og det må man jo så se tiden an og se, hvilken vej det går. Jeg tror som dig også, at der er væsentlig del af den tyrkiske befolkning, som i virkeligheden ikke nødvendigvis synes, at det der med EU er en god idé. Men det ved vi jo faktisk ikke særlig meget om. Men nu spørger jeg lige her, er der ikke også en væsentlig del af Europas befolkning, der ikke synes, at det er en god idé, at Tyrkiet kommer med i EU? Jo, givetvis. Det skal der da nok være. Mit tilgang er, at vi har så store interesser, politiske, geostrategiske. Altså, Tyrkiet er brohovedet mellem Europa, en del af Europa, og så over i forhold til Asien, i forhold til Mellemøsten, og strategisk så utrolig interessant. Og midt i så mange af de ting, der foregår globalt og i verdenssamfundet, så Europa og dermed Danmark har kæmpe interesser i at få Tyrkiet med, at holde fast i Tyrkiet, have den her dialog med Tyrkiet, det tjener vores egne interesser. Men jeg synes, du gør det næsten sådan lidt alt eller intet. Altså jeg mener, vi har jo i dag et meget tæt samarbejde med Tyrkiet allerede. Altså vi behøver jo ikke at indlemme Tyrkiet i EU for at have et samarbejde med dem. Vi har heldigvis samarbejde med ret mange, også europæiske lande, som er uden for EU. Så det er jo ikke et spørgsmål om, at vi gerne vil have samarbejde med dem. Det er jo et spørgsmål om de skal indlemmes i EU. Og der har jeg det sådan, at det kan vi ikke tage stilling til på nuværende tidspunkt, fordi de lever ikke op til kriterierne. Og der synes jeg, at vi skal have fokus lige nu på, hvordan kan vi hjælpe de dele af befolkningen, der kæmper for demokratiet og der kæmper for menneskerettighederne. Og det er blandt andet at hjælpe kurderne. Vil vi tage en folkeafstemning i EU, om de skal være medlem? Altså, jeg synes jo, at det spor, man har haft med udvidelsen, altså hvis man havde stemt om udvidelsen med de centrale østeuropæiske lande i sin tid, så er jeg heller ikke sikker på, at det nødvendigvis var blevet et ja. Jeg betragter det som en af de største sikkerhedspolitiske, økonomiske, principielle gevinster ved EU-samarbejdet, at man har formået at lave den udvidelse med de centrale og østeuropæiske lande. Men det har man da heller ikke stillet krav om, at det skulle være med en
folkeafstemning de forskellige steder. Det må landene jo selv finde ud af, hvordan man indretter sig. Vi ville da også være kede af det, hvis EU kom og sagde til os, at nu skulle vi have en folkeafstemning om et eller andet med himmel og jord. Det må landene jo selv bestemme. Det er faktisk ikke enig med dig i. EU blander sig netop i, og det siger du jo selv, står meget på demokratiets vogter. Jeg synes faktisk, at det vil klæde EU rigtig meget at være lidt mere opmærksom på, at befolkningen også blev hørt. Fordi vi har kunnet se med udvidelsen af EU, vi har kunnet se det med de nyeste traktater, vi har kunnet se det med euroen i flere af de nye lande, at det er blevet trukket ned over hovedet på befolkningen. Befolkningen har faktisk ikke ønsket det, men det har været nogle politikere, der har vedtaget det for dem. Jeg synes, det ville klæde EU, hvis de var lidt mere opmærksom på, hvordan vi fik befolkningen med, hvordan vi fik spurgt befolkningen, om de overhovedet var interesseret i euroen eller en ny traktat med en præsident eller en udenrigsminister, eller hvad det nu er, man lige har fundet på i EU. Men du ville da være den første på barrikaderne, hvis EU kom med forslag om, at nu skulle Danmark have en folkeafstemning eller ikke have en folkeafstemning om et eller andet ting. Det er da ikke op til dig eller mig at bestemme, om hvorvidt er et land, har et repræsentativt demokrati, som man gør brug af, eller et direkte demokrati, og man gør brug af folkeafstemning eller ej. Det er da ikke op til hverken dig eller mig at beslutte i forhold til andre lande. Jeg er ikke helt enig. Jeg synes faktisk, vi kunne skrive ind i traktaterne, at hver gang EU lavede en ny traktat, så kunne den først træde i kraft, når den havde været i folkeafstemning i samtlige EU-medlemslande. Det vil jeg gerne være med til at gøre. Ja, lad os tage et andet emne, som har optaget borgerne. Hvert år drukner tusindvis af afrikanske bådflygtninge i forsøget på at nå Europa. Og spørgsmålet lyder, hvad er svaret på flygtningespørgsmålet? Strengere grænseovervågning eller mere europæisk samvittighed og fælles løsning af problemerne? Og som sagt, flygtningeproblematikken har jo taget en hel del af den offentlige debat og gør det stadigvæk. Og nu skal vi så se, hvad borgerne har ment omkring det spørgsmål. Som jeg har forstået det, så er ordningen sådan i øjeblikket, at det land, som den flygtning kommer til, er forpligtet til at, skal vi sige, at sørge for, at det kommer til at gå, som det nu skal. Og der kunne man jo godt ønske sig, at der var en lidt mere fleksibel ordning, eller en fordelingsordning, så de forskellige lande. Jeg mener sådan set, man er jo både moralsk og legalt forpligtet til at tage sig af de mennesker, som kommer, uanset hvilken grund de kommer af, i hvert fald i første omgang. Så jeg kunne efterlyse en mere fælles ordning end den der er i øjeblikket. Kan man finde det der fælles fodslag, ikke? Altså det er nok et problem, ikke? Tidligere talte vi om Fortress Europe, ikke? Nu skulle vi blokere, og vi kunne ikke have de der horder, der kom ind over. Og en eller anden form for kontrol er vi på en eller anden måde nødt til at have. Så synes jeg, at vi nok også må afsætte nogle flere midler i Danmark til at tage os af dem, der kommer fra flygtninge fra krigsområder, og som er hårdt ramte. Og lige netop nu er der jo rigtig mange, jeg ved ikke om det er 50 millioner om året, der landene skal tage sig af. Jeg ved, at Danmark ligger sådan nogenlunde i midten ved hensyn til at tage imod flygtninge. Sverige tager jo rigtig mange og er det, de kalder en humanitær stormagt. Men Sverige er også et stort land med god økonomi og med masser af plads. Og at hvis man kigger på den måde, EU eksporterer på, så undergraver det hjemmemarkederne i de der skrøbelige økonomier, der er i for eksempel Afrika. Så det kunne jo også være en retning, svarende kunne gå, at EU's politik omkring eksportpolitik skal ændres. Og det er jo også noget med, hvordan man både eksport, men også importen. Man har jo 12 forordninger og sådan noget for de lande, ikke? Altså, du kobler det sammen med EU's, altså for eksempel landbrugspolitik egentlig, ikke? Og restriktioner over for importerede grøntsager blandt andet, og landbrugsvarer fra de områder der. Ja, det er faktisk et rigtig godt point. Ja, Rina Ronja Kari, du har nogle kommentarer sikkert til borgernes udsagn omkring flygtningeproblematikken. Ja, altså først vil jeg sige, at jeg synes, det er meget velafbalanceret, det de siger i det her indslag. Og jeg vil sige, at jeg er især enig med hende den sidste, som understreger det her forhold i forhold til, hvordan vi kan sikre, at de afrikanske lande kan udvikle sig, så der ikke kommer helt så mange flygtninge, som der gør i dag. Og det er jo blandt andet et spørgsmål om, at vi i dag laver nogle handelsaftaler med nogle af de lande, som i virkeligheden ikke er til gavn for borgerne. Vi har en handelsaftale med Marokko, som indbefatter Vestsahara, selvom Marokko har besat Vestsahara ulovligt, og med det resultat, at lokalbefolkningen i Vestsahara i dag ikke længere kan fiske og brødføde deres familie, fordi der har EU's fiskere lige været forbi. Og på den måde kunne vi jo godt gøre noget mere for at sikre, at EU's profil i forhold til Afrika
faktisk var nuanceret og hjalp den afrikanske befolkning mere, end at det bare var nogle enkelte, der tjente penge på det. Og der tror jeg egentlig, vi ville kunne gå ind og sikre, at der var mange, der slet ikke havde behov for at flygte. Og det synes jeg, der må være et målsætning i sig selv. Overordnet set, det her er et område, hvor det også giver masser af god mening at have et samarbejde som det europæiske, fordi det er endnu et af de typer problemer, hvor der skal mere samarbejde til og ikke mindre. Hvor vi skal have mere solidaritet og ikke mindre i forhold til de mennesker, som kaster sig over Middelhavet en helt desperat kamp for at prøve at nå Europa. Og det, jeg synes, det er så hjerteskærende at se og opleve de ting. Og for mig giver det god mening, at vi har mere solidaritet på det her felt. Det er et eksempel på, hvor det virkelig giver mening med et stærkt og forpligtende samarbejde. Og så skal vi, som borgerne også er inde på her, som du også nævner, gøre op med nogle af de selvmodsigende politikker, som der findes i det europæiske samarbejde. Landbrugspolitikken og dele af handelspolitikken, som jo dybest set skal lægges om, så man giver mennesker en mulighed for også at blive der, hvor de nu måtte være, og have en mulighed for at ernære sig selv på den lange bane. Men på helt kort sigt, der er der altså brug for mere solidaritet. Det er et eksempel på, hvor vi kunne have haft et europæisk samarbejde, der ville gøre noget godt, men vi desværre har en europæisk union, som ikke gør noget godt, men derimod er mere til skade end til gavn. Og derfor synes jeg, at man kunne sagtens forestille sig, at vi kunne have haft et europæisk samarbejde, der havde fungeret godt og solidarisk på det her område. Det synes jeg bare ikke, EU gør i dag. Og jeg synes, at noget af det, vi skulle gøre, også fra Danmarks side af, var at gå mere aktivt ind i FN. For FN har faktisk en flygtningeorganisation, der arbejder med at prøve at hjælpe med at få afdækket flygtninge, prøve at få fordelt dem på en mere fornuftig måde. Det synes jeg vil være værd at styrke. Men det kunne godt være lige at sparke den svenske flygtningepolitik ind, som jo også bliver nævnt af borgeren. Hvad har du en kommentar til den? Jeg har det sådan, at den svenske flygtningepolitik, det er noget, som bliver afgjort i det svenske folketing, eller det hedder det så ikke i Sverige, men tilsvarende. Og det har jeg egentlig sådan, altså som udgangspunkt, så synes jeg, at flygtningepolitik skal afgøres i de nationale parlamenter. Men jeg synes, at det giver mening, at vi især igennem FN styrker verdenssamarbejdet omkring det. For det her er ikke bare et EU-problem, det er i virkeligheden et verdensproblem. Hvad gør vi med de enorme flygtningestrømme, der er i dag? Jeg er stor tilhænger af FN og FN-samarbejdet, men det er jo bare ikke noget, der kan træde i stedet for det europæiske samarbejde, ej heller på det her felt. Så for mig at se, jamen, så har vi brug for mere solidaritet, og det er EU, der er rammen om det i det praktiske arbejde. Vi har så taget et emne, som borgerne også har debatteret livligt. Hør her. Det er en tendens, at vi er ved at se flere steder i Europa. Dem, der er imod det europæiske projekt, vokser i øjeblikket. Det gør de også i Danmark. Og det er udtalt af Bent Bentsen, konservativt medlem af Europaparlamentet i oktober 2013. Og spørgsmålet lyder så, hvordan oplever du EU-skepsis i Danmark? Og nu skal vi så høre, hvad borgerne har sagt om EU-skepsis. Det kommer her. Ja, nu vil jeg sige det sådan, at jeg mener, at EU i sin tid blev lavet for at forhindre krig. Jeg kan godt forstå, hvorfor man ikke bryder sig om, at små lande som Danmark har vetoret. Det forstår jeg godt, for der kan bremses en hel masse ting. Men det var da en af forudsætningerne. Og det er måske det, der efterhånden har parlamentet fået mere og mere magt og sætter vores almindelige folketing ud af spil. Og der så bliver jeg bange som udtalt demokrat. Danmark er et meget lille land, og allerede fra begyndelsen af følte jeg, at vi vil drukne i det kæmpe store europæiske fællesmarked. Og jeg holder utrolig meget af det danske demokrati, selvom det er blevet lidt udvandet i de senere år, på grund af EU-politikken. Jeg synes, det er altså bemærkelsesværdigt, at man sådan indimellem glemmer, at der jo i og sig er en relativt fornuftig idé bag EU, hvis man ellers ikke altså ønsker andre økonomiske systemer. Ikke? Altså det er jo fair nok. Vi har nogle store spillere. Jeg er helt enig med dig i, at de blander sig måske for meget. Men til gengæld, hvis du nu har en stor amerikansk koncern, som på en eller anden måde laver nogle produkter, som kommer til at skade dig, uden du er klar over det, så er det jo meget rart, at vi har EU til at sige, at det går ikke. I får en bøde på 1 milliard, 2 milliarder, 3 milliarder, eller I overfører nogle penge til nogle skattely. Hvem kan stoppe det? Det kan Danmark ikke. Vi er jo helt lige gyldig i den sammenhæng. Men hvis vi har EU, selvom vi ikke kan lide at have sådan en stor vagthund, så kan den måske alligevel sætte nogle af de andre spillere, som vi heller ikke kan lide, sådan lidt på plads, eller sørge for, at de ikke kører sådan helt over stregen. Ikke? Altså, jeg tror faktisk, at den skepsis, den voksende skepsis, der er mod EU i Danmark, handler om, at det er begyndt at gå op for folk, at
ja, egentlig at den nationale bestemmelsesret måske ikke er så velfungerende mere, uden at man sådan rigtig har fået det at vide. Men at, at situationen nu faktisk er sådan, at, at helt ned i detailstyringen i kommunernes økonomi, at, at der ligger EU's hånd bagved og styrer det. Og det tror jeg, at den EU-skepsis handler om, der er i, eller at den vokser. Og også, at det, er, at det får konsekvenser for, for velfærdssamfundet, at vi har, eller at statsministeren, den socialdemokratiske statsminister, har tilmeldt os EU's finanspagt og andre tiltag, uden at have spurgt, om folk synes, det var en god idé. Ja, Morten Helveg Petersen, har EU fået for stor magt? Nej, det synes jeg ikke, som glødende tilhænger af det her samarbejde. Og jeg ser for mig, der er områder, hvor EU skal have mere, jeg skulle have sagt i de kommende år, og ikke mindre. Altså, hvis vi skal løse flygtninge og udfordringerne og problemerne, hvis vi skal løse klimaudfordringerne, hvis vi skal sikre energiuafhængighed af Putin og oliesjarkerne, jamen, så kræver det mere samarbejde i EU, og ikke mindre. Så for mig at se, der er der nogle områder, hvor vi skal have endnu stærkere EU-samarbejde i de kommende år, hvis vi vel og mærke vil gøre noget ved problemerne. Så nej, jeg synes ikke, at det har fået for meget magt. Jeg synes sagtens, man kan diskutere, hvad EU skal blande sig i og ikke skal blande sig i, men jeg ser i hvert fald nogle ting, hvor vi har brug for mere EU og ikke mindre. Er du enig i det, Karine? ja, det vil så være lidt af en nyhed. Nej, altså, det er klart, at jeg synes, at EU har fået for meget magt, og jeg synes, at det, som borgerne i virkeligheden peger på, er nogle rigtig gode pointer. Altså, det er følelsen af, at EU blander sig i, og det er ikke bare en følelse, men jo korrekt, at EU blander sig i kommunernes økonomi, i vores velfærdssamfund, i hele vores samfund, må man sige, at EU på den ene eller på den anden måde blander sig i dag. Og det kombineret med, at borgerne har utrolig lidt indflydelse på det. De har svært ved at gennemskue, hvad det egentlig er, der foregår. De har svært ved at gennemskue, hvordan de skal få indflydelse på eller lave beslutningerne om. Det gør jo, at vores demokrati har det svært. Vi har enormt mange borgere i Danmark, i hvert fald min overbevisning, der har følelsen af, at der bliver truffet nogle forkerte politiske beslutninger, men de har ikke indflydelse på at få lavet dem om igen. Fordi selv når der kommer en eller anden sag, som så kommer igennem parlamentet, så kan vi sidde 13 danskere i parlamentet og være enige, og det er vi faktisk en gang imellem, når det handler om sådan danske sager, og stadigvæk ikke kunne gøre noget ved det. Og vi kan sende en minister ned til ministerrådet, som kan blive stemt ned og stadigvæk ikke kan gøre noget ved det. Eller vi kan opleve, at det er EU-domstolen, der bare på baggrund af traktaterne bliver ved og ved og ved med at dømme på en måde, der for eksempel gør det svært at bekæmpe social dumping. Og på den måde må man sige, at alle aspekter af vores samfund på en eller anden måde bliver influeret af EU, men vores borgere har utrolig lidt indflydelse. Det synes jeg, der er sørgeligt. Jeg vil godt lige spørge og sparke det ind. Der er en borger, der ligesom hæfter sig ved at efterlyse vetoretten, som vi havde oprindeligt. Hvad siger du til det? Kunne man ikke have et samarbejde og alligevel have en vetoret? Det gik måske lidt langsommere, eller hvad? Jamen, så ville man bare ikke have et samarbejde. Altså, så ville man... Hvis man stadig skulle stå på vetoretten, og Danmark eller Frankrig eller hvem det måtte være, skulle betjene sig af den, jamen så ville det være samme med, som at vinke farvel til det indre marked eksempelvis, som betyder så meget for dansk økonomi, for danske arbejdspladser, for danske forbrugere, når de har et større udbud af produkter i supermarkedet til en lavere pris at vælge mellem, end de ellers ville have haft. Altså det indre marked blev jo indført, mens man havde vetoretten. Altså, så det blev jo indført, fordi man kunne blive enige alle sammen om det. Men vetoretten kunne have hjulpet os i dag til at sikre og til at beskytte vores arbejdsmarked, sådan så vi kunne sikre, at folk, der kom til Danmark, arbejdede på danske løn- og arbejdsvilkår. Det er jo de største problemer, vi har i dag. Jeg vil godt lige spørge dig, hvad med klimaområdet, som jo kunne være et fællesanliggende for EU, hvor man jo sikrer så en fælles udvikling. Det er jo grænseoverskridende. Kunne det ikke være en idé for en opgave for EU? Jeg synes sådan helt ærligt, at spørgsmålet om, hvordan vi får lavet en ordentlig klimaaftale, er et ret kompliceret spørgsmål, som jeg ikke sådan kan give en lynløsning på. Men som jeg ser det i dag, så har vi brug for at få lavet en aftale på verdensplan, som forpligter alle lande og som er ambitiøs nok. Jeg ved, at der kommer en ny rapport snart, der viser, at det går stadig ikke særlig godt med vores klima. Vi har brug for at gøre noget hurtigere og noget mere effektivt, end det vi har gjort indtil videre. Blandt andet, når det handler om CO2-udledning. Ideen i EU er, at man vil lave en aftale, eller man har nu lavet en aftale, som man så alle sammen skal forhandle ud fra. Det vil sige, at når Danmark går til klimaforhandlingerne, også i FN, så skal vi sige det, som står i EU-aftalen.
Det betyder jo også, at vi som borgere ikke kan pålægge vores folketing og dermed vores forhandlere at sige noget mere ambitiøst. Altså vi kan ikke kæmpe for en mere ambitiøs klimaaftale på FN-niveau end den aftale, som EU har lagt rammerne for. Og det er faktisk et problem, fordi den aftale, EU har lagt rammerne for, er, som Morten jo selv siger, ikke ambitiøs nok. Jamen, jeg synes, det er helt teoretisk og verdensfjernt, fordi det glædelige er jo, at EU lægger sig i spidsen i forhold til, hvad der sker i Kina, hvad der sker i USA. Men er det hvis nok, ikke vi havde... Nej, det er ikke nok. Og det er netop et eksempel på, hvor Danmark i øvrigt har indflydelse og med til at trække i den rigtige retning. Og havde det ikke været for dansk indflydelse, så havde det været langt værre end tilfældet er. Borgerne er jo også skeptiske, det kom jo ret tydeligt, og det viser jo også alle afstemninger. I forhold til EU, og danskerne har jo været det igennem stort set hele perioden. En stor gruppe har i hvert fald været skeptiske. Ikke? Man taler om det demokratiske underskud. Hvordan vil du afhjælpe det demokratiske underskud i EU? Jamen, jeg synes, det er vildt overdrevet, det her med at sige, at der skulle være så et demokratisk underskud. Altså, EU er jo grundlæggende en demokratisk konstruktion, hvor vi har medlemsstaterne, der sender ministre afsted til ministerrådet. Vi har direkte valgt Europaparlament, hvor du og jeg sidder sammen, og så er der kommissionen som en form for embedsværk. Jeg konstaterer bare, at befolkningen har meget lidt indflydelse på de beslutninger, der bliver taget. De har meget svært ved at følge med og overskue, hvad det egentlig er, der foregår nede i Bruxelles. Og det betyder, at når der bliver truffet beslutninger i Bruxelles, som har stor betydning for befolkningen og for velfærdssamfundet, så er det ofte sådan, at befolkningen på ingen måde har haft nogen indflydelse på det, og ikke har haft mulighed for at diskutere det i forvejen. Derfor synes jeg, at demokratiet i sin effekt faktisk bliver koblet af. Fordi effekten af demokrati, det er jo også, at vi faktisk har debatterne i forvejen. Og der må jeg bare sige, altså befolkningen har alt for lidt indflydelse, og der er for lidt gennemsigtighed. Jeg har været medlem af Folketinget her i 11 år, hvor man behandler EU-sager på dagsordenen i de forskellige udvalg. Men hvor problemet er, at Folketingets udvalg ikke tager EU-diskussionen alvorligt. Folketinget kunne jo, hvis det var, at man ville gå ind og diskutere de her EU-sager, gøre det nationalt. Må jeg minde om, at når en dansk minister, som er udpeget herhjemme, vel at mærke, af en regering, som er folkevalgt af folket i Danmark, når vedkommende tager til Bruxelles for at forhandle en eller anden given ting, så er det med et mandat fra det kongelige danske folketing, var jeg ved at sige. Så der er jo så store elementer af national demokrati i det her, som man så krydder med det overnationale i forhold til et Europaparlament i øvrigt. Så at sige, at det skulle være en udemokratisk konstruktion, det forstår jeg simpelthen. Jeg er fuldstændig enig med dig i, at Folketinget skulle tage at diskutere EU noget mere. Mm. De skulle også tage at gøre det op til folketingsvalgene, så at befolkningen faktisk havde lidt bedre styr på, hvad de mente om EU. Og generelt synes jeg, at vi alle sammen burde diskutere EU lidt mere, fordi vi må erkende, at EU har indflydelse på så store dele af vores hverdag. Altså der kan vi være fuldstændig enige. Den anden del er bare, hvordan befolkningen får indflydelse på de beslutninger, der så faktisk bliver truffet i Bruxelles. Og der synes jeg, det er alt for svært for dem. Godt. Må jeg sige tak til jeres engagerede meningsudveksling. Tak fordi I vil være med. EU har stor indflydelse på danskernes hverdag og bestemmer meget vedrørende danske velfærd. Aldrig har danskerne været så veluddannede som i vor tid. Så borgerne ved udmærket godt, hvad EU-sagerne drejer sig om. I hvert fald lige så godt som politikerne. Men når det kommer til debat forud for beslutninger, og når det drejer sig om indflydelse på beslutningerne i Bruxelles, ja, så føler vi almindelige borgere os frustrerede og magtesløse. Demokratiet i EU lider på den måde overlast. EU-politikerne må derfor komme meget tættere på borgerne og tage deres meninger alvorligt. Danske politikere og medier bør inddrage EU meget mere i den løbende debat. Det bør tydeliggøres for os alle sammen, hvor EU bestemmer direkte og indirekte, og hvor vi selv stadig har noget at skulle have sagt. For EU rager os alle sammen.